dagen slutter bedre, end den startede. Ikke? Fordi i morges, der havde vi en præsident, der stadig ikke ville forholde sig til, at man kunne finde på at tage Grønland med magt. Og vi havde en præsident, der ville indlede en toldkrig mod Europa. Og nu har han så holdt en tale, hvor han siger, at jeg kommer ikke til at tage Grønland ved magt. Det forekommer også at være en helt vild idé, at NATO-land skulle angribe et andet. Og efter det møde, han har haft med Mark Rutte, har han så også taget toldkrigen af bordet, i hvert fald for en stund. Og så hæfter jeg mig også ved, at han har sagt, at nu vil jeg bede min vicepræsident Vance og min udenrigsminister Rubio om at processe det her videre. Og det var jo præcis, hvad vi sådan set sad og aftalte i Washington i sidste uge. Så det skaber der sådan en lille snært af håb om, at vi kan komme tilbage til det, vi gerne ville, nemlig at den her sag er ikke en, vi skal slås om for rullende tv-kameraer og på Social Truth og SoMe, men noget, vi kan tale om i et oplyst mødelokale.